That's it. The Jennifers went home. Yes. Velkommen til endnu en omgang Det Utrolig Mange Tænker. I studiet i dag er selvfølgelig, som altid, Jarl Snekkersten. Hej hej. Og undertegnet Flemming Friis. Yes. Men der mangler jo en. Der mangler nemlig en, ja. Hvor er Bosse? Altså. Hvor er man altså? Han har ikke ringet eller noget? Nej, han har ikke lagt besked eller noget. Det kan være, han er lidt forsinket. Det ved jeg ikke. Ja, det er ikke første gang, kan vi sige. Men hvad skal vi i dag? Vi skal nå en masse i dag, og det er et brag af et program, vi har fået skruet sammen. Yes. Vi starter simpelthen med vores gode gamle kending, Kvikkassen. Ah, det er så skønt. Det er nemlig skønt, og det er jo der, hvor vi får kontakt med vores lyttere. Ja. Og efter bedste beskub løser deres problemer. Præcis. Ja. Og jeg forstår, at der allerede er flere lyttere, der er lined op i telefonkø derude. Der er lige præcis en kø. Det bliver spændende. Der venter. Det bliver rigtig spændende. Det gør det nemlig. Så har vi, jeg tøver ikke med at kalde det et scoop. Intet mindre end en dansk verdensstjerne, wow, der kommer og besøger os. Ja. Der er tale om, at vi har været så heldige at få fat i Lene Køben. All England-mesteren Lene Køben, som kommer. Hele mænd. Ja, hele mænd. Udover All England har hun jo også vundet VM 2 gange. Hold da ferie. Ja, det er helt vildt, at hun kommer her. Altid så elsket Lene Køben. Ja, fantastisk. Dejlig dame. Dejlig sportsmenneske. Ja. Så har vi Guld på Gaden endnu gang. Ja, vores faste programindslag. Ja. Hvor vi tager vores barkede næver, borer dem dybt ned i vækstlaget og finder de frø, de rødder, de skud, som engang vil blive stjerner på firmamentet af pop og kultur. Ja. Ellers så er det noget decideret lort fra en eller anden fyr, som Bosse kender. Altså. Jeg glæder mig i hvert fald. Det bliver spændende. Ja. Jydeknægt. Han hedder Jydeknægt, ham der kommer. Ja. Og ja, lad os se, hvad det handler om. Vi er jo vant til lidt af hvert, om jeg så må sige, i Guld på Gaden. Det kan gå alle veje. Ja. Man må tage en chance, Flemming. Ja, det har vi også gjort. Ja. Og så skal vi huske at nævne, at programmets sponsor i dag er for første gang en privat sponsor. Det er simpelthen Axel Strøby fra Vandløse, som har valgt at spytte i kassen. Og jeg har lige været nede i banken. Ja. Med den check, som Axel sendte. Okay. Det viser sig, at Axel Strøby, han har sendt en gummi-check. Ej. Der er ikke noget. Der er ikke noget sponsor. Der er simpelthen ikke noget. Der er ingen penge. Den er ikke gyldig. Det er et falsum. Åh, okay. Nu vil jeg nok sige, Axel, du sidder derude og lytter. Axel Strøby, jeg synes. Ja, nu har han jo sådan set fået noget omtale allerede, kan man sige, ikke? Kan du ikke lige sende nogle penge? Ja, prøv at høre, vi har en Shio-konto. Synes jeg godt lige, fordi. Ja, som sagt, du har allerede fået omtale, og du har ikke betalt noget for det. Det er jo sådan, altså vi regner jo med det, ikke? Og har udgifter på det her. Det vil jeg nok sige. Ja. Vi har købt kaffe og alt muligt. Præcis. Ja. Og i den forbindelse kunne man måske lige sige, at vi opfordrer alle vores søde, rare lyttere til eventuelt også at være sponsorer. Der er masser af muligheder for det. Ja, så det kunne helt være sikkert. Ja. Nej. Hej, Bosse. Det er da Bosse, der kommer der. Og så. Du kommer for sent, Bosse. Hvor har du været henne? Jeg har det ikke til godt. Det er godt. Hvordan har du. Er du dårlig? Det er rigtig skidt. Hvad har du lavet? Pas lige på mikrofonen, ikke? Har du været ude at drikke igen, Bosse? Bosse. Nej, ud på toilettet. Nej. Ikke her. Bosse, Ud på toilettet. Bosse. Ej. Du tør selv op. Det. Simpelthen fuldt. Hvad skal vi? Ja, vi må videre. Ja. Jeg har tabt helt tråden, hvor. Ja, vi skal videre til Kvikkassen. Kvikkassen, okay. Så Bosse, ud nu. Ud på toilettet med dig. Okay. Så må vi tage den, Jarl. Ja, det er fint. Ja.
Ja, så har vi den første lytter igennem, og det er en fra Vanløse, kan jeg se. Dag. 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 Ja, jeg hedder Preben Møller Jensen. Dag, Preben. Du er kommet igennem til Kvikkassen i det utroligt mange ting. Ja. Hvad er dit problem? Ja, det er jo det er sådan, at jeg har døjet med det. Ja, lige så længe jeg kan huske tilbage. Døjet med hvad? Ja, altså, kort fortalt, så når jeg løfter min øjenlåg, der sker ikke noget. Altså, hvad mener altså, du kan ikke løfte øjenlågen? Jo, eller? Jeg kan sagtens løfte den. Ja. Men hvad sker der så, når du har løftet dem? Ja, løftet dem? Ingen skid. Nej. Okay, altså, du kan ikke, altså... Jeg kan ikke se noget. Du kan simpelthen ikke se noget, når du løfter øjenlågene? Nej. Okay, og har du tjekket, om der er mørkt? Altså, om du har tændt lyset inde i det rum, du er i? Ja. Nej. Nej. Kan du eventuelt gå over og tænde på kontakten? Nu? Ja. Jeg skal lige se, om jeg kan finde Så, det var tændt, tror jeg. Tror du? Ja. Altså, kan du se, om der er lys nu? Nej. Nej, okay. Hvad? Der er stadig mørkt. Mm. Så det vil sige, at når du åbner øjnene, og selvom der er lys i lokalet, så kan du ikke se noget? Nej. Nej. Jeg tror, vi må konstatere, at han er blind? Ja. Ja, du er blind. Ja. Nå. Okay. Preben, du er blind. Nå. Ja, det er jo lidt. Ja. Preben, det er jo ordet for at vide, synes jeg. Ja. Det er jo... Nu... Sådan er det. Ja. Ja. Nå. Ja, så har vi endnu en lytter igennem. Hvem er det? For satan, for helvede, pis af, for helvede, mand! For satan, mand, for helvede, pis og lort, pik og patter. Hesten sejler ned og gør, for satan, der også, for helvede, mand. Hold det gør kraftedme og pis af, man er ondt. Sikkert, det er forfærdeligt. Esben, hvad er der dog sket med dig? Ja, for satan, jeg har ondt i fingeren. For helvede. Du har ondt i fingeren? Ja, for satan. Har du haft det længe? For helvede, pis og lort. Har du haft ondt i fingeren i lang tid? Nej, ikke. For helvede, det gør pisse hammerne pisse ondt. Men prøv at fortælle os lidt om, hvordan fingeren den... Altså, hvordan har den det? Kan I gøre noget, for fanden? Det er det, jeg spørger jer om, for fanden. Men så skal vi lige vide, hvordan det gør ondt. Lort, mand. Er det noget gigt? Nej, for helvede. Gud røv gigt. Okay. Gud røv gigt, altså... for helvede, mand. Esben, vi skal lige holde den gode tone her. Au, siger jeg, for satan. Det er pisse ondt. Så hører du på mig. Det er ikke rart med mig. Det er nok ikke. Esben, nu skal vi lige... Ja. Okay. Du har ondt i fingeren. Ja, for helvede. Er der noget, der lige er sket? Ja. Men hvordan er det sket? Jeg kan banke sømme for satan, der i helvede, pis. Okay. Ja. Og så har du ramt ved siden af sømmet, eller hvad? Ja, jeg husker ikke, at det er lidt sjovt, når den ramte. Det går rundt. Hvor fanden? Okay. Ja. Ja. Men, ja. Altså, du har slået dig. Ja, du var simpelthen bare ramt ved siden af, så har du ramt fingeren, og det er det. Ja, for helvede. Ved du hvad, det gør ondt lige i øjeblikket, men det går også over. Prøv lige at bøje fingeren. Kan du bøje fingeren? Kan du bøje den? Ja, okay. For satan. Du har helvede, fået en rigtig, rigtig ærgerlig, hårdt slag over fingeren, men ved du hvad, sæt den i koldt vand, og så går det over i løbet af aftenen. Hvornår for fanden i helvede? I morgen, der mærker du kun en lidt ømhed. Ja. Det har jeg prøvet masser af gange, det det skal nok gå. Ja, det kan I sagtens sige, for helvede. Ja. Lorte pisse. Vi skal videre til alt, tror jeg. Ja. Tak fordi du ringede, Esben. Ja. Det var hyggeligt at snakke med dig. Hold din kæft, for satan. Ja, så skal vi have næste lytter igennem her, og vi må se, hvem vi har hvem her igennem her. Okay, det var Det lyder ikke så godt, det der. Kan du ikke lige gå ud til ham? Jeg har lige været til førstehjælpskursus, så jeg går lige ud og ser, om jeg kan... Jeg går lige ud. Gør det. Ja, gør det. Kan du tage den? Jeg tager den. Jeg holder... Det er fint. Holder den her. Show must go on. Jeg går ud og klarer det. Præcis.
Bosse, hvordan går det? Ej, for fanden, Bosse. Ej, hvor er det ulækkert også. Ej. Du skal lige en ASO-stilling først, ikke? Ja, og så blive liggende. Ja. Ja, så skal jeg byde velkommen til endnu en lytter her. Jeg beklager, vi har lidt tumult i studiet her, men ja, det kan du måske høre. Ja, hej. Jeg hedder Vagn Henningsen. Vagn Henningsen? Vagn Henningsen, ja. Velkommen til. Tak. Hej. Og jeg er rigtig, rigtig glad for, at jeg får lov til at komme igennem. Tak. Vagn, fortæl mig, hvad er dit problem? Og jeg er så glad for, at du spørger om det. Fordi at jeg, når jeg altså på mit arbejde, ikke, så mine kolleger, de driller mig altså rigtig, rigtig meget, synes jeg. Ja, hvad siger de? De siger, at jeg er nazist. De siger, du er nazist? Jeg er nazist. Okay. Og hvordan kan det være? Altså, hvor har de den idé fra? Altså? Jeg ved det ikke. Fordi jeg passer jo egentlig bare mit arbejde, synes jeg. Og egentlig synes jeg også, at jeg er rigtig, altså sådan, du ved, en god kollega. Og sådan noget, men altså, de kalder mig simpelthen bare nazist hele tiden. De kalder dig nazist. Og du, altså, jeg bliver jo ked af det, ikke? Altså, det kan jeg godt forstå. Må jeg prøve at høre lidt nærmere, altså din fremtoning? Altså, hvordan ser du ud? Altså, hvilket tøj går du i? Jeg elsker de her helt ridestøvler, sådan skinnende høje ridestøvler, som jeg altid har på. Og så har jeg uniformsjakke på, ja, og så skrårem, ikke? Skrårem? Ja, og så nogle gange, så har jeg nogle så rigtig stramme skinhandsker på os. Okay, ja. Nå. Ja, ja. Og hvordan har du noget sådan overskæg eller fuldskæg? Ja, jeg har sådan en lille ubetydelig mustache, ja, ja, ja. Okay, ja. Ja, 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 ja. Ja. Simpelthen. Så har jeg selvfølgelig også at tælle min kasket på, og sådan. Ja, okay. Og den brune skjorte kan jeg også sange sig på, det er jo ikke noget særligt der, vel? Nå, for søren. Nej. Hvordan har du det med jøder? Åh, jeg hader simpelthen jøder. Jeg synes, de er simpelthen så klamme, altså. Ja, okay, ja. Ja, ja. Nå. Ja, ja. De skal bare dø, ja, ja. De skal simpelthen dø? Ja, ja, selvfølgelig skal de, ja, ja. Og det er samme med altså de fremmede, ikke? Og de handicappede, de skal også, jeg synes, de skal dø alle sammen også. Okay. Og ja. Vagn, jeg tror allerede nu godt, jeg kan samle det hele sammen og sige, at du er faktisk nazist. Hva? Ja, nå. Ja, altså din kollega har ret. Du er nazist. Jeg synes, det er rigtig, rigtig tarvligt, at du også, at det er også noget, du, altså, for nu synes jeg, at du mobber mig lidt der. Det er ikke mobbing. Det er sådan, tingene er. Jo, nej. Ja. Jeg synes, det er rigtig tarvligt også på radioen. Ja, ved du hvad, det kan vi ikke tage hensyn til. Ved du hvad, du er nazist, var? Nej. Sådan er det. Jo, du må finde et andet sted. Og... Ja, så skal du også, altså, så skal du også dø. Og også det bosse. Og det skal vi ikke. Jo, godt. Vi skal dø. Vi skal gasses. Vagn, så lukker vi ned for dig. Tak. Gasses. Hvordan går det derude? Skal vi... Jeg tror bare, du skal tage den næste, Flemming. Okay, okay. Skal du have hjælp? Bosse, kom nu op. Det er uprofessionelt. Det er hamrende uprofessionelt, det der. Kom nu op med dig, Bosse. Op med dig, Bosse! Nå, ja. Vi skal videre til næste lytter. Og hvem er det, vi har igennem? Ja, det er Rasmus Tange fra Nordvest. Rasmus Tange fra Nordvest, ja. Ja, hejsa. Ja. Hvad er dit problem, Rasmus? Ja, det er mit problem, at jeg ikke kan se mig selv. Nej. Ja. Jo. Du kan ikke se dig selv? Nej, jeg kan ikke se mig selv. Og det er typisk om morgenen, du ved, når jeg har været i bad. Så kan jeg ikke se mig selv, når jeg skal sætte mit hår, eller for eksempel, når jeg skal barbere mig. Nej, okay. Altså, og det forventer du, at du kan? Ja, simpelthen. Selvfølgelig. Det kan de fleste mennesker vel, men jeg kan ikke se mig selv, og jeg synes, det er ret frustrerende. Ja, så du kan ikke sætte dit hår, du kan ikke se, hvordan... Hvordan du ser ud? Nej, simpelthen. Jeg kan ikke se, om mit tøj matcher, for eksempel, eller om jeg er glat papir. Ah, okay. Altså, Rasmus, der fornemmer jeg, at du simpelthen ikke har et spejl hjemme et hos spejl? Dig selv. Hvad er det for noget? Et spejl, det er sådan en anordning, hvor man kan se sig selv, fordi det simpelthen gengiver dig, når du kigger ind i det. Altså, det afspejler det, der er foran. Det lyder dyrt. Nej, faktisk ikke. Det er meget simpelt. Hvor får man fat i sådan en? Jamen, det kan du alle mulige... På nettet? Ja, det kan du sikkert også. Eller hvad? Gå ned i en boligforretning eller et eller andet. En boligforretning, siger du? Ja, de har det sikkert. Ja. Det vil jeg. Og så skulle jeg kunne se mig selv. Det tør jeg godt garantere. Jamen, kan det er fint. Ja. Jamen, det gør jeg, du. Det er dejligt. Ha' det godt, ikke? I lige måde. Bye, bye. Hej. Jarl, skal du have en hånd derude, eller hvad? Ja, vil du være, han svarer overhovedet ikke. Jeg tror, at fjolset er bevidstløst. Ej, okay. Nå. Altså, overhovedet, altså,
helt utroligt uprofessionelt. Ja, hvis du prøver at komme herind, så kan jeg komme derud, fordi jeg har altså, jeg var i... Det minder mig om en gang i Indokina. Der var en fyr, vi heller ikke kunne få vækket. Jeg har nogle tricks, så ja, jeg prøver lige. Ved du hvad, hvis du lige gør det, så kan jeg eventuelt lige tage det næste. Bosse! Bosse! Mav! Mav! Det er simpelthen så uprofessionelt, det der. Det er live radio. Sker der noget? Altså... Ikke rigtigt. Ja, og så har vi endnu en lytter igennem, og hvem taler jeg med? Ja, det er Wilhelm Abrahamsen, pensioneret revisor. Goddag, Wilhelm Abrahamsen. Goddag. Hvad kan vi hjælpe dig med? Ja, jeg har en kritik til programmet, og i særdeleshed journalistikken, eller rettere mangel på samme. Hvad er det da? Det indslag, der var for nogle omgange siden, med denne personage, der kaldte sig Jotila. Ja, det var... Og hvad er det i øvrigt for et navn? Det var et dejligt indslag, ikke? Nej, det var det ikke. Det var et skoleeksempel på dårlig journalistik. Det er klamhuggeri af værste skuffe. Simpelthen. Hvorfor er der ingen, der anfægter denne personage, der kalder sig galaksehealer? Og hvad er det i øvrigt for noget? Det er mig bekendt ikke nogen statsautoriseret uddannelse at kalde sig galaksehealer. Nå nej, men altså, det er jo... Det er svindel og humbug det hele, og I hoppede i med begge ben. Rent mikrofonholderi. Nå. Ej, nu synes jeg alligevel, du strammer den lidt der, Wilhelm. Jamen, altså, manden påstår, han har levet 33.000 år. Ja. Det er der ingen, der har. Vel? Vel, Jarl? Det er da muligt. Ja. Hvor er journalisten i det her indslag? Jeg spørger bare. Altså, nu synes jeg, du lige kommer lidt for tæt på os her. Og jeg synes faktisk også, du læner dig op af en injuriesag der, Wilhelm. Jeg blev skuffet, Jarl. Ja, det er muligt. Men du bliver nødt til at lytte ordentligt efter, ikke? Jeg blev utrolig skuffet, Jarl, fordi netop du plejer at være den kritiske røst i den der bande inde på jeres radiostation. Ja. Du vil komme til at høre fra vores advokat. Og så stryger du ham med hårene på den her måde og lytter til hans power mumbo jumbo om galaksehealing. I øvrigt vil jeg sige, at programmet er alt for langt. Du... Ja, jeg kæmper med at holde mig vågen hver eneste gang, og det der kul på gaden. Jamen, det er en skandale. Vi kan ikke bruge mere af lytternes kostbare tid på den slags injurier. Du vil høre fra vores juridiske rådgiver. Nå. Ja. Hmm. Ja, tak for det. Vi ses i retten, ikke? Nå. Ja. Hej hej. Ja, så er vi tilbage. Ja. Hvordan gik det, Jan, den sidste? Altså, det var en galning. Okay, nå. Ja, han var helt sindsforvist. Okay. Tydeligvis ånds og mørke. Ah. Han havde nogle kritikpunkter omkring altså Jotila-indslaget. Nå, for fint. Ja, okay. Han mente ikke altså noget med vores journalistik, men ved du hvad? Han var gal. Og det, nogle gange så får man sådan nogle folk igennem, og så må vi, det er jo sådan, der. Sådan er det med live radio. Ja. Det kan man jo ikke... Det er det kors, vi må bære. Præcis. Men, hvordan med Bosse? Altså, det er jo... Jamen altså, nu har jeg fået liv i ham, men det er jo ikke... Det ser ikke godt ud, vel? Ved altså. Du hvad, Bosse? En tand. Ja, du mangler en tand, kan jeg se. Jeg er nødt til at gå lidt hårdt til værks. Ja. Men. Ved du hvad, jeg synes simpelthen, Bosse, at det, du laver nu, ikke? Det, du har vist os i dag, det er simpelthen så... Det er så dårligt. Ja, det er så uprofessionelt. Det er så uprofessionelt, og du har simpelthen så ringe kontrol over din fysik. Ja. Og det kan jeg simpelthen ikke acceptere. Du bliver nødt til at tage dig sammen, menneske. Det er utroligt, du ikke kan holde det inde i dig, det der. Du simpelthen bare, ikke bare kaste ud over det hele. Altså. Bare kaste op. Nej. Det holder man i sig. Ja. Hvis man er på radioen og skal kaste op, så lader man være. Ja. Det skal du lære, Boss. Det er uprofessionelt, det der. Simpelthen. Der kan man mærke, at der er altså forskel på os. Ja. Og nu bløder du også på gulvet. Jeg synes simpelthen, det er ulækkert. Ja, det er skidt. Ja. Du må selv tørre op. Ja. Du kommer ikke hjem, før du har taget alt det her op. Jeg vil hjem. Nå, det kan du komme. Ja. Vi skal videre nu. Herman, telefonen ringer. Kan du ikke lige tage den? Jeg står midt i maden. Står midt i maden? Ja, jeg er ved at lave frikadellers til os. Mine fingre, de er fyldt med fars. Jeg kan ikke tage den i øjeblikket. Nej, nu må du være mere præcis. Hvad mener du? Jamen, jeg står og laver mad, og jeg har hænderne nede i farsen. Jeg kan ikke tage telefonen. Er du ikke lige sød at tage den?
Jeg vil foreslå, at du aftørrer dine hænder og så selv tager telefonen. Jamen, hvorfor kan du ikke tage den, Herman? Nu må jeg minde om, at vi har en fordeling af arbejdet her i huset, og sidste gang, at telefonen ringede, der var det mig, der tog telefonen, jamen, og det, nu er det så din tur. Det kan da godt være, men det kan jeg da slet ikke huske, men... Og faktisk mener jeg, at opkaldet var til dig, så på den måde var det jo meningsløst, at jeg egentlig tog den. Men det er jo det er da meget muligt, men telefonen ringer nu, og jeg kan ikke tage den. Jeg tror faktisk, det var Berit, der ringede. Jamen, og jeg tror faktisk også, det er Berit, der ringer lige nu. Så jeg kunne faktisk godt tænke mig, at du lige tog telefonen, så vi lige... Ja, nu sidder jeg jo selv netop nu og lytter til et dejligt stykke klassisk musik fra min Luxman rørforstærker, og den har jo varmet op nu i en halv time, og jeg kan jo ikke bare sådan stoppe for den, så vil det jo ødelægge lydoplevelsen, og samtidig... Jamen Herman, jeg kan jo ikke tage telefonen, og jeg ved, den går på svar lige om lidt. Kan du ikke bare tage telefonen? Nu er det jo for sent. De har kontakt til Hermans automatiske telefonbåndoptager, Televikar 2. Den giver dem mulighed for at aflægge en indtalt besked. Under afgivelsen af nævnte besked bedes de venligst oplyse præcist tidspunkt og nøjagtig lokation samt fyldestgørende formål med deres opkald. Deres besked vil derefter blive vurderet efter ovennævnte kriterier, og det vil blive afgjort, om jeg vil finde det nyttigt og eller realistisk at kvittere med et svar. Nå, vedkommende lag på. Det var jo nok alligevel ikke et seriøst opkald, musling. Jamen, det ved vi jo ikke, og det finder vi jo aldrig ud af nu her, mand. Nej, men så må de jo ringe tilbage, hvis det er vigtigt. Det, der er endnu vigtigt, er, at jeg nu har til gengæld fået den store opgave at finde tilbage til der, hvor jeg kom til på min plade. I Sergio Celibidaches mesterligt dirigerede koncert for blæseroktet. Ja, det siger måske ikke dig noget, musling, men det var en teknisk triumf, optaget i Domkirken i Køln i 1978 af den store tyske tonemester Herbert Schmidt, hvor han i øvrigt benytter sin Neumann KU-100 binaurale kopmikrofon og den dertilhørende Nagra 4-båndoptager. Samme opstilling, som han jo før benyttede året forinden til indspilningen af Karajans Strauss-opførselige bånd. Jeg har den her på en første pressning i 190 grams jomfru-vinyl fra Deutsche Grammophon. Det er en presning, der nu må undergå en unødig slitage på grund af dit evindelige, pedantiske kvævleren om den telefonmusling. Vi skal videre til Guld på gaden. Det bliver godt. Det er jo en... Altså, bosse. Nu må du... Nu må du simpelthen... Altså, du ødelægger det også for os andre. Ja. Bosse, ro på, ellers må du gå ud i køkkenet med det der. Ja. Vi skal videre med Guld på gaden, og... Nej, ved du hvad? Ud nu! Ud! Kom så, ud igen. Ud med dig. Ud! Ja, ud med ham. Det gider jeg ikke, det der. Ud med dig. Ud af det studie! Det var utroligt. Det er fint, Jan. Det er helt fint. Ja, så skal vi endelig videre til Guld på gaden. Det skal vi nemlig. Det er jo et fantastisk indslag. Hvor vi hører musik. Helt ny musik. Og i dag, der har vi jo fået en kunstner i studiet, som kalder sig Jødeknægt. Velkommen til. Ja, Jødeknægt, han gav et tegn med sin højre hånd, men jeg tror at måske, Jødeknægt, det er jo radio, så kunne vi lukke dig til at sige goddag til lytterne? Dog! Ja, okay. Ja, vi har jo fået et nummer, som du skal, eller for at vide, at du skal spille et nummer her i dag, som hedder Piger. Kan du fortælle os lidt om, hvad det nummer handler om? Ja, det handler sådan lidt om kællinger. Kællinger, altså, ja. Ja. Altså om hundkøn. Ja, du kan kalde det, hvad du vil. Jeg kalder det kællinger. Ja. Og hvad er sådan motivet? Hvad er forholdet mellem mand og kvinde? Hvad er det, du prøver at beskrive i dine sangtekster? Ja, det ved jeg sgu ikke, du. Jeg kan se, at du kommer fra Rødekro. Er det rigtigt? Ja, så du er nødt til at svare, når vi spørger dig om noget. Du kan kraftedeme tro, jeg er fra Rødekro. Du er ikke allerede med mig banden på, du.
Det kan være, at vi skal skride til at høre nummeret. Ja, tak. Som Jydeknægt har taget med. Det hedder Piger, og det er med Jydeknægt. Nu tøvs jeg er en rigtig cool banan, og det er jeg faktisk også. Jo. Men jeg er fra Stenbroen, og jeg har de tungeste jyske nosser. Mit land er ikke så overfladet, og alle menneskene er helt ægte. Ikke som i byen, hvor folk er skilige, glade katter på ikke nægte. Så hør du eller, hvad jeg siger, piger. Jeg er den store, stykke jyske tiger, piger. I elsker, når jeg kommer med min spiger, piger. Så lad os gøre på de sønderjyske diger, piger. Så hør du eller, hvad det er, jeg siger, piger. Jeg er den store, stykke jyske tiger, piger. I elsker, når jeg kommer med mit spiger, piger. Så lad os gøre på de sønderjyske diger, piger. I København er pigerne kolde. De giver Jydeknægt en afslag. I Jylland der vil tøse en oldtidsbold. De får min søn og jyske lavke. Jydeknægt er på lakridseren. Han er kjarl om natten, kjarl om dagen. Næb og kron der hænger alle misseren. De synes Jydeknægt er bossen. Så hør nu eller, hvad er det jeg siger, piger. Jeg er den store stykke jyske tiger, piger. I elsker når jeg kommer med min smiger, piger. Så lad os skade på de sønderjyske diger, piger. Så hør nu eller, hvad jeg siger, piger. Jeg er den store stykke jyske tiger, piger. I elsker når jeg kommer med min smiger, piger. Så lad os skade på de sønderjyske diger, piger. Yeah, yeah, yeah. Den her sang, den går ud til alle mine hjemmedrenger over i Røgekrog og på fastland. Der hvor det virkelig hænger sammen, mine damer og herrer. Og dig, Karl Stikker. Du er hammer træls. Ja, det var så. Tak skal du have, Jydeknægt. Ja, tak. Tak. Hvad synes du om det, Jarl? Nå? Jeg synes måske, det er lige... Altså, for min personlige smag er det lige over i den poppede ende. Okay, ja. Jeg var overrasket, faktisk. Jeg synes faktisk, det var meget fedt. Ja, det er jo det er jo en rapmusik. Nej, jeg bryder mig ikke så meget om rap. Nå. No. Eller sådan med soft pop. Ja, men, altså, jeg vil sige, det var meget jysk. Altså, det kunne godt være lidt mere københavnersmart, synes jeg. Altså, det bliver lidt for jysk. Ja, men jeg er jo jy. Ja, men altså, prøv at høre. Der er også en grænse for alt, ikke? Alt med mode. Jo, præcis, altså, præcis. Det vil jeg sige. Altså, du godt... Altså, jeg tænker på den der accent. Det er jo ikke alle, der simpelthen kan forstå det. Nej, jeg tænker, hvis du vil frem med det her, så skal du overveje at anlægge en mere københavnsk accent. Altså, Niels Hausgaard, han kan, ikke? Jo, jo. Niels Hausgaard, han kan godt køre det igennem, men altså, det... Ja. Og hvad med det der med Karl Stikker? Altså, det forstår jeg simpelthen ikke. Hvad har du imod Karl Stikker? Han er jo udmærket dansk skuespiller. Ja. Lavet masser af klassiske film. Jamen, det er jo ikke ham, jeg kender. Hvad mener du med det? Jeg kender jo en, der hedder Karl Stikker. Han er fandme irriterende. Hvor bor han hen? Han bor i Vandløse. Okay. Det er altså ikke... Okay. Jeg tror, vi skal sige tak til Jydeknægt. Ja. Husk de råd, vi har givet dig. Ja. Ikke? Så kan det være, det bliver sådan noget. Mindre jysk, mindre softpop. Mere København, mere street. Ja. Så skulle du nok være en plads til dig. Det er godt. Ja. Men Flemming, var det ikke også egentlig slut på programmet? Det var det faktisk. Vi har ikke mere, men vi har også været meget igennem. Ja, det synes jeg. Ja, synes jeg. Og hvad med mig? Nej. Lene. Ej, hvor er det pinligt. Ja, Lene, undskyld mange gange. Vi har simpelthen glemt det. Hvor er det pinligt. Jamen, det er også bare så, han har fyldt det hele simpelthen. Ja, altså, vi har... og så er du... Lene Køben, det må simpelthen undskylde. Ja. Vi har glædet os så meget til, at du skulle komme ind. Vi har desværre ikke mere tid i tid dag. Er gået. Nej. Det er bosses skyld også. Det igen. Er bosses skyld, men altså... Undskyld, Lene. Lene, hvis du har mulighed for at komme ind på et andet tidspunkt, så ville vi være rigtig glade. Meget, meget taknemmelige. Ja. Altså, og undskyld igen. Ja. Hvad med kørsel, så? Ja, det skal vi nok dele, selvfølgelig. Ja. Okay.